Okay, so cover gap. Du fik den, Gabriel. Lad os gå frem og se den, hvor du er. Han står instinktivt og skyder med en compoundbue uden sigtemidler, og I så selv skuddet. Der er 20 meter herud. Jeg er helt målløs. Det er lige før, du kunne ramme de to gårdgæster, der flyver rundt deroppe. Gabriel, tillykke med det. Det var et verdensmesterskud, det der. Knalder den i hjertet igen, du. Det kan ikke blive ved at gå godt, det her, Gabriel. Du har gjort det 3 gange træk. Men så prøv grisen derovre. Prøv grisen derovre. Den står på 25 meter. Koncentrer dig. Ups. Ups. Det kan ikke rammes bedre. Lige bag i øret. Det er løgn, det her. Det er simpelthen løgn. Jamen, jeg tror ikke på dig, Gabriel. Jeg tror ikke på dig. Vi går til 3 gange træk. Og grisen, den står på 25 meter. Ja, det har været riffelskud, så har det været helt perfekt bag i øret. Ja. Hvad er det? Gabriel, tillykke med det. Du skyder virkelig godt, det må jeg sige. Går du bare 10 år fra nu af, så kan du blive jæger. Ah, 9 år. Du er lige blevet 7, ikke? Ja. Godt. Vi træner noget mere. Mm. Jeg ser, der står en kok derude. Den står på 15 meter. Kan du se den derude? Ja. Det er løgn, det der. Du skulle 2 skud. Lige til rap. En 10'er og en... Ja, det bliver lige en 8'er. Det er flot. Det er lige før, jeg ikke kunne klare det med compoundbuen, det der. Ja. Det er løgn. Det er godt, Gabriel. Den er helt vildt, det der. Den er 25 meter, den her ude. Jeg tror aldrig, jeg har set et bedre skud end det der. Det tror jeg aldrig, du kunne lave 2 gange træk. Du har simpelthen lavet en 11'er lige præcis i midten. På 25 meter. Uden sigte. Det er instinktiv skydning med en compoundbue uden sigte. Tillykke med det.